På et eller andet tidspunkt. Nej, jeg er i spænding. Har du landevej? Nej, ikke på mountainbike. Så jeg har ikke Nej. Har du også lavet suppe? Jeg har lavet suppe, ja. Ah, det er stærkt. Alle mennesker, der er mødt op her. Hvad skal vi have i dag? Det er en linsesuppe. En linsesuppe. Åh. Så drejer I sig skarpe ud. Har I trænet hårdt mellem jul og nytår? Jeg tror. Hvad? Yes. Før jul. Sådan her fart på. Ikke stå her! Det er pis. Ikke lyd på det. Jeg røg ned, du. Vi købe sådan her for nogle rabat. Bo, han trækker sig ud nu. Han vil køre hjem ad den store vej. Han giver simpelthen op. Af alle giver Henrik op. Ja. Det gør han ikke. Men det er okay at sige det. Det er okay at sige det. Ja, det er også det, man har gode kammerater til. Ja. Og nu kan du ikke sige det til hele klubben, men det gør vi. Du var lidt flyvende i starten, Henrik, synes jeg. Ja. Men det var også god. Det kommer der igen. Der er grusvej næste 450 Den meter. der 1000 meter på tid. Ja. Men det er sådan en, fordi jeg så, der var sådan en Strava-sektion, du skulle lige. Og sidst man bare kørte helt almindeligt, der var der et minut under. Så det er nu på sagtens, så regner med. Altså godt ud at starte. Du ser meget sådan skratter. Se på ovenfra. De brusker det egentlig. Der er jord, ikke? Så var der lidt den. Det kommer der af, kan jeg se. Ja. Okay.
Nu er jeg gået i gang med ting, og det kører så fuldstændig sønder sammen det efter 4 dage. Det er sgu ja, ja. Det var dejligt at se. Jeg har siddet og drømt om, hvordan sådan et fyrværkeri ser ud, så lad os prøve det her. Du så også godt ud. Vi var troede, det var dig, jeg snakkede om. Det var suppe, men det var det også for jer. Jeg vil gerne have en til to. Det var en rigtig stor træk hele vejen sidste gang. Hele vejen. Nej, ikke hele vejen. Hele vejen. Men ved du hvad, Svend? Man kender sin begrænsning. Men Svend, han kommer ikke.